Det er ikke din Viola. Det var flot, Viola. Ja, var du dygtig, skatpigen. Ja, du er så dygtig. Ja, det var flot. Ja, du er dygtig. Der er to tilbage, snusen. Jeg tror, du har tømt dem der, Viola. Det var godt. Viola, du har tømt dem der. Det er flere tilbage. Dygtig. Det var godt. Der er en tilbage, skatpige. Ja, sådan der. Det var godt, Viola. Var du dygtig?